Mit navn er Korsgaard. Jeg er taget sammen med Pali Fisker til Kærshovedgaard Put Take i Midtjylland for at lave en instruktionsfilm. I den her film der vil vi demonstrere forskellige teknikker, og det grej vi selv bruger, når vi fisker put and take. Når du behersker de her teknikker, så kan du også med sikkerhed fange fisk. Bombardestænger er lange stænger med slanke klinger. Den lange stang har den fordel, at når du arbejder med lange forfang, som vi gør ved bombarderfiskeri, så får du bedre og mere stabile kast. Den rette størrelse hjul er også vigtigt, at du har et hjul, der matcher din stang i vægt og størrelse. Står du med for stort et hjul, så bliver du træt i armen af at stå og fiske en hel dag. Står du med for let et lille hjul, så har du ikke ordentlig balance i din kast. Så jeg bruger et størrelse 25 akkurist-hjul til min pulsstang. Akkurist-hjul har den fordel med nikkel-titanbøjlen, at den er fleksibel, men den går tilbage i den form, den er støbt i. Så hvis din hjul får et tryk i tasken under transport, jamen, så sker der ikke noget ved det, så retter det sig bare op igen. Den her type stang har en meget blød top. Du kan også få bombardestænger med stiv top, og det her det er en blød top, som den flexer meget, og det har den fordel, at fisken mærker ikke dig, du mærker fisken. Stangen har en maks belastning på 20 gram, kan man se hernede over håndtaget, og det betyder, at jamen, du må ikke belaste den med et større vægt end 20 gram. Jeg fisker med 15 gram, det er meget, meget passende til et dansk put and take. Det handler ikke om at kunne kaste 250 meter, men bare ud til midten af søen. Linen, der bruger jeg en 0,20 monoline. Den line, jeg bruger, det er en line, der hedder salsa. Den er rød. Det har den fordel, at jamen, hvis man fisker på meget dybt vand, mere end 3 meter dybt, så forsvinder den røde farve, og fisken kan ikke længere se den. Salsa-linen er en forholdsvis elastisk line, det vil sige, at den kan give sig ret meget. Den har meget lav hukommelse, det vil sige, at den tager ikke form af dit hjul, din spole, når det står på hjulet i lang tid. Og elasticiteten har den fordel, at det arbejder sammen med din stangspids. Når det er, at du fisker, og du mærker nappet, du giver slap line, jamen på grund af den elastiske line, så mærker fisken mindre, og du mærker stadigvæk fisken. Hvorimod hvis du fisker med en fletline, som overhovedet ikke giver sig, så er der større kontakt mellem stang og fisk og hjul og alting, og det mærker fisken meget mere. Oprigning af bombarder. Sæt din bombarder på din hovedline, så den kan køre frit. Så har man gummistop, der beskytter ens knude mod nedslag fra bombarderen. Og så har du en trippelsvivl. Og trippelsvivlen er vigtig, fordi den drejer 3 gange så godt som en almindelig svivl. Og rotationer er vigtige i bombarderfiskeri. Uden den her får du kludret din hovedline også. Så skal vi have et forfang på. Består af en krog og 3 meter fluorcarbon line. Grunden til, at vi bruger fluorcarbon, det er, at fisken ikke kan se det i vandet. Når man har viklet sådan en forfang af sådan en vinsel, så ser det lidt knudret ud. Det løser du simpelthen bare ved at trække det imellem fingrene, mens du strækker det ud. Så bruger jeg noget, man kalder en quick clip. De bliver også solgt som fluesnapper. Bare vær opmærksom på, at de her Specialist Extra Strong Quick Clip er stærkere end en traditionel fluesnapper. Nu kan jeg bare klippe mit forfang ind. Fordelen ved det her er, at det vejer mindre, og det hægter mindre op end din traditionelle blinksvivl. Nu er vi klar til at montere et par vægtlodder på vores forfang. Jeg kører med 3 styks 0,3 gram vægte. Grunden til, at jeg bruger 3 lodder, det er, at
de synker mere horisontalt igennem vandet. Hvorimod, hvis du kun har et stort lod, så synker det hurtigt dybt ned, og så laver du et V på dit forfang. Hvorimod, at når du har 3 punkter, der synker, og de ikke vejer nær så meget, jamen, så får du dit forfang til at falde mere fladt ned igennem vandet. Og når du har den her placering med 3 splithavl, så de 2 yderste, det er de 2 tættest på krogen, de skal være tættere på hinanden end det bagerste. Hvis du har det omvendt, så vil de begynde at lave sådan nogle rotationer rundt i luften, når du kaster ud. Formning af agn. Hvad er den traditionelle som sådan haletus? Og først jeg gør, det er at tage en kugle sådan dobbelt så stor som en ærte eller sådan noget i den stil. Så har jeg mit forfang med min lille krog, en størrelse 10 krog, den her. Placerer jeg så ind i midten af kuglen og trykker kuglen rundt om. Så lægger jeg den simpelthen her midt i hånden. Og så laver jeg sådan en haletus. Den roterer om sig selv i vandet. Hvis den ikke går ordentligt, så kan man lige give den sådan en knæk her. Så roterer den sådan her om sig selv i vandet. Det næste, der skal vi bruge 2 farver. Skal vi ikke bruge helt så meget, som vi gjorde første gang. Starter med sådan 2 kugler i den her størrelse. Trykker dem simpelthen sammen. Og laver sådan en lille burger ting. Og så skubber jeg min krog ind imellem de 2 stykker. Og så holder jeg sådan her på den. Så mine fingre former et V. Og der har jeg fat helt nede ved krogspidsen. Og så trykker jeg. Så den ligesom bliver trekantet. Den har en spids, der går ud mod linen. Og så har den en rund flad ende bagerst. Og den drejer en halv omgang. Så roterer den rundt om sig selv i vandet. Og skifter imellem hvid, sort, hvid, sort. Så blinker den og pulserer igennem vandet, og det tiltrækker virkelig ørredens opmærksomhed. Fordelen ved den her også, på grund af svivlerne, vi har i, at den fortsætter med at rotere, når du holder stille, på grund af, at den har den bevægelse i forvejen. Per, som jeg fisker med, benytter en anden form end mig, og den hedder elefantfod. Den vil han komme og demonstrere. Nogle gange ude ved Ørredsøen er det lidt sværere for ørredernes opmærksomhed end andre gange. Derfor bruger vi nogle gange en, der hedder en elefantfod, og den vil jeg prøve at vise jer nu. Vi tager et stykke bait, vi former som en kugle, cirka 8 mm i diameter. Det er vigtigt, at når vi sætter krogen ind i, at det kan dække hele krogen. Krogen sætter vi helt ind i, så krogen forsvinder i en kugle her. Den her kugle, den vælger vi at forme lidt dråbeformet, og det er vigtigt, at linen sidder helt, eller baiten sidder helt op af linen. Sæt linen under tommelfingeren, og lad dråben hænge frit ned over her. Tag din håndflade, og rul din bait stille og roligt fra side til side. Igen, det er rigtig, rigtig vigtigt, at baiten den følger linen op. Det betyder, når den bliver trukket igennem vandet, at den bliver på. Sidder den en lille smule skævt ved baiten, hovedet falder af. Når vi har lavet den her dråbeform, tager man den op mellem 2 fingre. Sådan her. Tager sin tommelfinger og trykker ned. Det giver den sjove størrelse her, der godt kan minde lidt om en elefantfod, men det giver en fantastisk rotation i vandet. Normalt, når vi fisker ved en Put Take sø, så fisker vi med 2 forskellige typer bombarder. Vi fisker med enten den flydende eller de synkende. Den flydende kan vi sagtens bruge, hvis søen er for eksempel op til 3 meter dyb, og vi har 3 meter forfang, så kan vi nå helt ned på bunden med den flydende model. Ellers findes der forskellige typer inden for de synkende, alt efter hvor hurtigt de synker i søen.
Dem jeg fisker med her, det kommer fra Quantum, og de hedder en Warplane. Som man kan se, så er der en farvekode på de her forskellige. Der er en blå, en grøn og en sort, og det angiver, hvor hurtigt de synker i søen. Den blå model er den, der synker langsomst, den er cirka 12 cm i sekundet, og ligger cirka 0-1 meters dybde ved almindelig indspænding. Den grønne model synker lidt længere ned i vandet, og ligger så lidt over en meters dybde, og synker cirka 18 cm i sekundet. Den sidste er den sorte, den synker helt ned i 2-4 meters dybde, og synker 30 cm i sekundet. Noget andet, man kan bruge bombarderfiskeri til, det er at fiske med nogle ultralette blink eller nogle ultralette spænder, som jeg har legnet op foran mig her. En spænder, som jeg viser her, vejer kun 1,3 gram, så den er håbløs at smide ud med en almindelig spændestang. Men fisker man den efter en synkende bombarder, er den simpelthen genial. Et alternativ til de ultralette spænder er selvfølgelig at bruge nogle ultralette blink, som jeg har her. De går også rigtig livligt i vandet, og vil de ikke spænderne, så prøver man nogle blink, også nogle skrappe farver, der også går rigtig livligt i vandet. Da jeg har valgt at fiske med en spænder og med et synkende bombarderflåd, har jeg valgt en lidt stivere stang, så jeg hurtigere kan kroge fisken, hvis den napper på. Jeg har valgt en Magic Trout Universe stang på 3,60 meter, der har en kastevægt på 5-30 gram. Den har en lidt stivere spids, så når jeg fisker med en spænder, så kroger jeg fisken hurtigere, end hvis den har haft en blød spids. Jeg er i Zebco Put Take for at demonstrere de her mange teknikker. Det er et rigtig godt sted med mange fisk. De er ikke så store, men de er hugvillige. Fisketeknikken ved bombarderfiskeri er langsom indspænding og indspændingsstop. Det er vigtigt at lave et spændestop en gang imellem og lade din avn synke ned i vandet eller hæve op, alt efter hvordan du er rækket op. Overhåndskast. Hold langt mere styr over end det der med at stå og tjavse ud til siden. Så rammer vi derhen, hvor vi gerne vil. Lader vi den lige synke ned. Og så begynder vi lige så stille og spole ind. Holder en lille pause. Og flytter lidt på den igen. Hvis man mærker fisk, så stopper man og kører sin stangspids imod sit flåd. På den måde giver man en masse slap line meget hurtigt. Alt efter hvor hurtigt du ser dit flåd bevæge sig, hvis det bare styrter afsted, så laver du tilslag med det samme. Hvis det kun bevæger sig lige så stille, jamen, så venter jeg gerne 15-20 sekunder med at bevæge den og lave tilslaget, så jeg er sikker på, at fisken har slugt avnen. Så er der fisk på. Yes, den er der. Så er det bare med at arbejde den stille og roligt ind. Ikke give den for hårdt pres. Sørg for at have tilpas brems, så at den kan trække, hvis den løber. Lige nu der kører den bare imod os. Flot fisk. Ja, der er krudt nok i den, når den kommer ind til kanten. Det næste, vi skal kigge på, det er spændefiskeri. Spændefiskeri, det er nok den absolut nemmeste metode at komme i gang med, hvis man skal starte med putfiskeri. Spændefiskeri går i al sin enkelhed ud på at tage et kunststavn, kaste det ud i søen og trække det ind igen. Spændefiskeri kan sådan set foregå hele året. Højsæson, det er absolut forår og endnu bedre efterår. De kunststavn, vi typisk bruger ved Put Take Søen, det er små spændere, det er små blink og det er små woblere. De spændere, jeg har til at lægge foran mig her, fås i forskellige farver og forskellige udformninger.
Det er små UL-spindere, det her, der vejer typisk få gram. De her mikroblink fra Quantum er typen gambler, og de er rigtig effektive i putsøen. De vejer omkring 5 gram og kan sagtens kastes med en almindelig lille spillestang. De har en utrolig levende gang i vandet og er rigtig effektive. Den her type, det er med enkeltkrog, og det er især, hvis der er meget grøde i vand, så hæfter den ikke så meget i grøden. Noget andet rigtig effektivt til Put Take fiskeri, det er her små mikrovobler fra Quantum, det hedder Gypsy. De fås i 2 forskellige modeller. En lille model, der vejer omkring 3 gram, og en lidt større model, der vejer omkring 5 gram. Den lille model, den går lige op i overfladen, hvor den store model, den går ca. 70 cm ned i vandet. Når jeg spindefisker, så fisker jeg altid med en fletline for at få den bedst mulige kontakt med fisken. Desværre oplever jeg, at den bløde fletline tit vikler sig ind i de her lette avn, jeg spindefisker med. Derfor sætter jeg altid et trepunktshvivl imellem og ca. 80 cm fluorokarbonforfang, der også har den klare fordel, at den kan fiskene ikke se i vandet. Til spindefiskeri, der bruger vi noget lettere grej, kortere stænger. Det her det er en 7-fods stang, 2,10 meter. Og de er noget kraftigere i spidsen. Der er meget mere modstand, når fisken den napper til sådan en kunstavn her, som den kroger sig selv på. Sådan en kunstavn her, den bliver ikke spist af fisken. Den svømmer hen og smager på den. Og så spytter den ud igen, fordi den finder ud af, at det her, det er ikke mad. Og i det tidsrum, der er imellem den, tager den i munden, til den spytter den ud igen, der skal du nå at sætte krogen, så du fanger fisken. Og det hjælper den stive stangspidser med. Samtidig så hjælper det også at have fletline. Hjulet jeg bruger er et firehjul, størrelse 30. Det har 10 kuglelejer. Det kører rigtig, rigtig lækkert. Og på hjulet, der har jeg fletline. Det bruger vi altid under spindefiskeri, fordi det giver sig ikke ligesom monoline. Der er ingen stræk i det her. Vælg et hjul med en fornuftig bremse. Det er blandt andet også derfor, at vi kører en størrelse 30. Det er fordi bremsen er lidt større, og den bremser lidt bedre. Ved spindefiskeriet, der er det vigtigt at variere din indspænding. Spinde stop, spinde langsomt, nogle gange spinder man lidt hurtigere. Og på den måde varierer dit fiskeri. Din spindestop, dem skal du så afmåle lidt efter, hvor meget vejer din avn. Er det en intermediate wobbler, eller er det en synkende spinner eller et blink? Og jamen, vejer den 2 gram, eller vejer den 5 gram? Så, der var den. Crank Gypsy, lige under overfladen. Bare langsom indspænding. Og så holde øje med sine wobbler, så når man kan se fisken hugge på den, så man er klar til at give tilslag. Ja. Sådan. Se hvordan den sidder. Alle 3 kroge simpelthen. Den der havde aldrig nogensinde sluppet. Tjekker lige, at den ikke fik ødelagt munden. Fordi hvis den var revet helt op, jamen, så er der ingen grund til at genudsætte sådan en fisk. Den slap. Og væk er den. Jeg kunne se fisken, så jeg kastede lige til den, og så fløj den lige direkte på wobbleren. Til flådefiskeri, der skal vi først og fremmest kigge på flådene. Der findes et hav af forskellige typer flåde, og hvornår bruger man hvilke flåd, og hvad skal man købe og vælge. Jamen, som I kan se her, så findes der bombardeflåden, dem kender vi. Det er ikke det, vi snakker om med flådefiskeri. Pindeflåde. Og så har vi alle dem her, stikflådet.
Og alt det her, det er små flåde til flådefiskeri. Vi kan se et setup her. Vi har et lille let flåde. Det vejer 4 gram, og det kan belastes med yderligere 4 gram, før det synker. Det vil sige, når det er belastet med 4 gram, så kører vandlinjen hertil. Det vil sige, at størstedelen af flådet er under vandet. Når fisken napper på det her, møder den meget lidt modstand. Du kan så godt komme ud for i nogle vindforhold, vejrforhold, at jamen, så dur det ikke at have sådan en bred top her, og sådan en stor krop. Hvis der er lidt strøm i vandet, så flytter strømmen flådet utrolig meget. Og hvis der er noget vind, så flytter vinden flådet utrolig meget. Og det er der, de her små pindeflåde kommer ind, hvor at sådan et her, det er godt i vind, blæsende vejr og stillestående vand. Der yder kroppen stor modstand i vandet, så det ikke flytter sig, når det bliver påvirket herop af vinden. Er der derimod lidt bevægelse i vandet og lidt bevægelse i vinden, jamen så tager man sådan en flåde her, som er slankt, både i kroppen, men har et meget lille stykke over vandet, så det er meget lidt, der bliver påvirket af vinden her. Så det er kropsformen på flådet, der bestemmer, hvilken flåde du skal vælge under hvilke vejrforhold. Flådefiskeri, en rigtig god metode til at fange de lidt mere sky fisk på. Og også en god måde til, hvis du har fundet dybden, og så blive ved med at fiske i den dybde. Man kan flådefiske passivt eller aktivt. Passivt, det vil sige, at du bare kaster dit flåde ud og venter på, at der kommer en fisk forbi din avn, og håber på, at den tager den. Når du fisker aktivt, så flytter du langsomt din avn rundt i vandet, trækker den mod dig selv, og forhåbentlig så flytter du din avn hen i nærheden af fisken. Til det her fiskeri, der benytter vi Magic Trout isstangen. Det er godt nok en teleskopstang. Det skal du ikke lade dig skræmme af. Man kan også få gode teleskopstænger. De her stænger har en særlig blød stangspids, som er en stor fordel, når du fisker med flåde. At fisken den kan ikke mærke modstand, og de her spidser er meget fleksible. Det her kan du ikke gøre med andre typer stænger. Jo, det kan du godt, men så knækker din stang. Opsætningen af sådan et flåde her er meget, meget simpelt. Du har et hul her igennem, som kommer ud af siden af flådet, hvor du fører din hovedline igennem. Og så tråder du den her lille elastik med din hovedline. Det gør, nu sidder det fast på hovedlinen, men hvis jeg gerne vil fiske 20 cm dybere, så gør jeg bare sådan. Eller hvis jeg gerne vil fiske 20 cm lavere, så gør jeg sådan. Så du kan lynhurtigt ændre dine indstillinger til, hvilken dybde du vil fiske i. Så skal du have en belastning på dit flåde. Vi kører med glasbelastninger, fordi at bly er forbudt i Danmark, og glas har en fordel, som bly ikke har. Det er gennemsigtigt. Fisken har meget svært ved at se det. Så har glas også en anden fordel. Det vejer dobbelt så meget i luften, som det gør i vand. Det jeg har hængende her, det er et 4 grams flåde, og så har jeg 8 grams glas på. Det vil sige, at jeg har 12 grams kastevægt. Det betyder, at jeg kan kaste en pæn distance med det her. Men så snart at det er i vandet, så er der kun 8 gram totalt. 4 gram her og 4 gram her. Glasvægten er monteret imellem 2x2 gummistopper. Og det er for, at den ikke bevæger sig, når man kaster ud. Og jeg bruger 2 gummistopper for at få den ordentligt fikseret. Ellers så kan man godt opleve, at den flytter på sig i løbet af fight og så videre. Og det er ikke optimalt. Du vil gerne have, at din vægt og dit flåde bliver siddende der, hvor du har fanget den sidste fisk. Vi afslutter i en lille 60-hvivl igen, for at give optimal rotation på vores avn. Lige meget om det er en kunstavn, eller om det er en helt almindelig orm. Rotationen er rigtig god, og du vil gerne have den bremset, inden du kommer op på din hovedline. Snoet hovedline giver fuglereder og kluder på dit hjul. I din svivl
monterer du dit forfang. Dem kan du købe færdig lavet, eller du kan lave dem selv. Til flådefiskeri, der bruger du oftest et forfang på ca. 70-80 cm. Dem her, det er 70 cm forfang, og så er de klar til brug. De kommer med en færdiglavet loop, som du simpelthen bare looper ind i din svivl. Og så stikker du din krog igennem den lykke på forfanget og trækker igennem, og så er dit forfang monteret. På krogen kan du montere hvilken som helst avn, du har lyst til. Stort set. Det er et bimagget rig, så de er lavet til bimagget, men du kan også montere en helt almindelig regnorm, eller magic trout bait, eller en anden gummiavn. Fordelen ved flådefiskeri er helt klart, at når du har fundet dybden, så bliver du ved med at fiske i den samme dybde. Så er det bare at kaste ud, lade den synke ned, og så begynde at arbejde meget stille og roligt ind igen. Eller man kan fiske det passivt og lade det stå. Så var der i hvert fald et hug. Ja. Nu tog den. Den leger i hvert fald med den derude. Nu kan man se, nu svømmer den med den. Trækker den fløjet lige så stille under. Så laver vi modhug, når vi kan se, den bevæger med den. Svømmer væk fra os. Sådan. Der er godt liv i dem på de her lette flådestænger. Magic Trout Ease. Se om den ikke snart er krudtet af, så vi kan få den i nettet. Sådan. Kom så. Sådan. Det vi skal kigge på nu, det er Tremarella fiskeri. Tremarella fiskeri, det stammer fra Italien, hvor det har været utroligt populært de sidste 10 år. Nu er teknikken kommet til Danmark, udstyret er kommet til Danmark, og alle muligheder for Tremarella fiskeri er nu til stede i Danmark. Tremarella, oversat fra italiensk, betyder rysten, og det er de vibrationer, vi sender igennem flådet eller glaskæden ned til avnet. Den nemmeste måde at komme i gang med Tremarella fiskeri, det er klart at bruge nogle flåd. Men der er også nogle glaskæder, og dem skal jeg nok vise lidt senere. Overordnet, når jeg fisker Tremarella, så bruger jeg 2 forskellige typer flåd. Dem jeg har til at ligge foran mig nu her, det er nogle kraftigere typer, altså med en kraftigere krop, der kan lave en masse vibrationer og en masse trykbølger i overfladen, når man fisker med Tremarella ryste-effekten. Den anden type, jeg bruger, er en langt slankere model, og står og fisker ned på 2 meters vand eller lignende, så vil de ikke registrere alle de trykbølger, der er i overfladen, så derfor bruger man en slankere model. Det specielle ved det her flåde, der hedder en popper, det er, at den er indbygget rasleeffekt. Rasleeffekten, den simulerer de foderpiller, der bliver smidt ud i dambruget, som alle regnbueørreder de kender. Når jeg fisker Tremarella fiskeri med flåd, som er den her, der kræver en belastning på 3 gram, jamen så kan jeg gå op og bruge en glasvægt på 6 gram, som vi tidligere har snakket om ved flådefiskeri, og monteringen og opsætningen er helt den samme.
Når vi snakker glasvægte til Tremarella-fiskeri, snakker vi om 3 forskellige typer. Vi har den tynde, der synker rigtig langsomt ned igennem vandet. Vi har den lidt mere kraftige, der synker hurtigt ned igennem vandet. Og så har vi til sidst modellen, der også har en rasleeffekt. En sidste metode til Tremarella-fiskeri er at bruge nogle glaskæder, som jeg har liggende her. Sådan en glaskæde består af 5 stykker glas med nogle fjeder imellem. Når de her glas de slår imod hinanden under vandet, så skaber det også en tillokkende lyd. Når jeg fisker Tremarella, bruger jeg primært de her B-maggets fra Quantum, og dem monterer jeg i en elform, så de får en rigtig livlig gang i vandet. Men man kan også fiske med almindelig bait. Udstyr til Tremarella-fiskeri er et ganske almindeligt spændehjul, i det her tilfælde en størrelse 20, med en 0,20 mm nylonline. Det mest specielle ved Tremarella-udstyr er helt klart stangen. De stænger, vi fisker med, er alle sammen teleskopstænger, og fælles for dem alle er, at de har en ultrasensitiv spids. Quantum har 4 forskellige modeller, og de har forskellige længder og forskellige kastevægte. Den model, jeg står med her nu, det er en 3x3. Den har en kastevægt fra 3-8 gram, og den passer til den opsætning, jeg vil fiske med nu. Den meget sensitive spids på Tremarella-stængerne er den, vi bruger til at sætte vibrationer i avnet. Ved Tremarella-fiskeri gælder det om at ryste stangen, og det gør jeg ved at lægge min pegefinger op på stangen, og så ryste med håndleddet. Det er vigtigt, at stangen står i 45 grader, så de sender de bedste vibrationer ud til avnet. Så var der den op, og den løber gevaldigt med det. Så er det bare med at lade den løbe med det, sluge avnen. Og så laver vi tilslag. Sådan. Og som man kan se på Tremarella-stængerne, så flexer de gevaldigt godt. Det er en sjov og underholdende form for fiskeri, det her Tremarella-fiskeri. Og det er forholdsvis nemt, når man først har fundet dybden. Så bliver man bare ved med at arbejde i det lag. Sådan. Når du netter din fisk, altid få nettet ind under den. Og løft nettet op om fisken. Så. Multitool, gokker og afkroger. Det er ikke nødvendigt, den har taget hele mundvigen. Til overfladefiskeri, der kan jeg varmt anbefale Trout Pilot, eller pilotkugle. Den er ikke så kendt i dansk put take fiskeri, men den har den funktion, at når du fisker i overfladen, og du fisker med en synkende avn, det kan være din hjemmegravede regnorm, så kan du justere, hvor lavt under overfladen, eller hvor højt tæt på overfladen, du vil fiske den med den her, ved simpelthen at slide den op ad din line. Det vil sige, på nuværende tidspunkt, der vil jeg fiske, maks 20 cm under overfladen. Der vil ormen hænge her. Og den yder så lidt modstand, at fisken opdager den ikke. Resten af forfangen kører så selvfølgelig op til mit flåd, som fungerer som både kastevægt, men også som tydelig visuel indikation ude på søen, når man fisker med flåd og fisker i overfladen. Er fisken rigtig sky, så fjerner man flådet, og så må du kaste det, du kan med det her. Men med de lange pulsstænger, der kan du kaste en klat bait ret langt. Hvis du så hellere vil fiske ørredbait, troutbait på dit rig, bruger vi en float connector i stedet for.
Det er egentlig lidt ligesom en pilotkugle. Den har bare den funktion, at den får avnen til at gå bedre og dreje rundt. Det er basically en flydende svivl. Hvis du vil fiske i overfladen med Magic Trout Bait i stedet for eksempel regnorm, jamen, så kan det varmt anbefales at benytte de her flydende svivler, eller float connectors. Jamen, er en mellemting mellem en svivl og en pilotkugle. Der har du så din pilotkugle, og så har vi cirka 70 cm forfang ud til baiten. Og svivlen gør, at din bait roterer meget bedre i vandoverfladen. Når jeg fisker bait på overfladefiskeriet, jamen tit så kører jeg med nogle krasfarver og nogle former og noget, som laver masser af ravage i overfladen. Jeg fisker mest med det i efteråret, når fisken er aktiv i overfladen. Formen, der tager jeg den her skruede avn, fordi den laver meget ravage i overfladen. Som I kan se, så ligger både flåd, pilotkugle og avn helt i overfladen ude i vandet. Og med den her teknik, den kan både fiskes passivt, og den kan fiskes aktivt. Når den fiskes aktivt, varierer du selvfølgelig din indspænding, og på nogle tider af året, der kan det virkelig betale sig at lave kraftige indspændinger med bratte stop. Så kommer fisken op i overfladen, og så hugger de din avn. Ved overfladefiskeri, der er det med at tire dem til at tage avnen i overfladen. Når man kan se sådan en cirkel af fisk, der svømmer rundt derude, lige omkring hvor min avn ligger. Vær den en lille smule en gang imellem, kun lige for at få den til at lave lidt ravage i overfladen. Både flåd og avn ligger helt i overfladen. Ej. Så er der noget, der tog den ude i overfladen. Skal vi lige give den tid til at dykke og løbe med det. Jeg er meget forsigtig. Nu begynder den at trække. Lad os prøve. Nej, den smuttet der, tror jeg. Så var der et hug. Får vi se, om den løber med den. Ja, så var den der. Sådan. Så. Den er klar til at sætte ud igen. Sådan, så er den frisk og klar. Bundfiskeri foregår med en bottom detector, og bottom detektoren minder lidt om det, man førhen kaldte slaskebly, som i dag er ulovligt, fordi det indeholder bly. Den har den funktion, at den løfter linen fri fra bunden, så du stadigvæk har passage, din hovedline kan køre igennem, så når at fisken tager din avn, så møder den ikke modstand fra dit flåd. Til fiskeri med bottom detektoren, der benytter vi bottom stangen. Det er en kraftig stang, den har høj kastevægt. Med til stangen følger sådan en rør her med 3 toppe, og de har forskellig sensitivitet. Og det gør, at du har forskellig føling med din bottom detektor.
alt efter hvordan søen er og så videre. Er der meget grøde og sådan noget derude, jamen så fisker man ikke med den bløde, så fisker man med den hårde, jamen der flytter du dem igennem grøden mere nemt. Alt efter hvordan bunden ser ud, hvad man støder på dernede, bruger man forskellige toppe. Meget grøde, så bruger man den hårde top. Er der ikke så meget grøde, jamen så bruger man den bløde top. Rigget er sat op ved, at min bottom detektor er koblet op i en flod connector, så den kan køre frit på hovedlinjen, og den kan rotere rundt om sig selv, uden at den krøller min hovedline. Så har jeg en 3-punkt svivl. Fra min svivl der har jeg en meter fluorcarbon forfang med 2 splithavl og min bait. Splithavlen justerer, hvor højt over bunden din avn står. Når jeg fisker passivt, så sætter jeg stangen i en stangeholder, og så løsner jeg min spolebrems helt, så den kan tage line uden at mærke modstand. Der er sgu fisk. Der er bundfiskeri og frokostpause, men ingen fred. Det var med bottom detektoren. Skulle lige have lidt frokost. Bottom detektoren hænger i den der store klat grøde. Så. Upti. Så er der fisk i nettet. Når jeg fisker bottom detektoren aktivt, så fisker jeg helt langsomt. Og jeg har selvfølgelig strammet min brems igen, så den ikke bare løber med det. Var der en, der tog armen derude? Så det ud til. Yes, så det løber. Sådan der. Så bottom detektoren kan også godt fiskes aktivt med stor succes. Der kaster jeg ud, og så lader jeg den synke. Giv den rigtig god tid, 30 sekunder til at synke til bunds og falde til ro i det leje, du har sat den til at fiske i. Og så begynder man ellers at spænde meget langsomt ind. Sådan.